Hej, jeg vil i dag fortælle dig om Ganesha, en af de mest populære guder i hinduismen. Han er kendt som visdommens og begyndelsernes gud. Han er elsket af mange hinduer verden over. Ganesha, også kaldes Ganapati, han er søn af guden Shiva og gudinden Parvati. Han spiller en vigtig rolle, fordi han står for lærdom, visdom og begyndelser. Mange de beder til ham, når de altså starter noget nyt, altså et studie, rejse, projekt, et eller andet. Historien om ham er ret dramatisk, da Shiva ligesom i vrede hugger hovedet af ham, og så bliver det senere erstattet af et elefanthoved, hvilket giver ham det udseende, som man kender ham fra i dag. Så lidt om symbolik og fremstilling. Ham her Ganesha, han er altså let at genkende, fordi han har et elefanthoved. Det symboliserer visdom og styrke. Så har han en stor mave, der symboliserer rummelighed, da han kan rumme hele verden. Han afbilledes næsten altid med 4 arme. I den ene holder han en økse, der skærer bindinger. I en anden et reb, der trækker mennesket mod sandheden. I et tredje en sødmebold, der symboliserer belønning for indsats. Og i en fjerde viser han en håndgestus, der giver beskyttelse og velsignelse. Hans ridedyr er en rotte, som symboliserer, at selv det mindste kan bære det største. Så det er hans betydning i praksis. Ganesha dyrkes i hele Indien og i mange andre lande. Han er en af de mest tilbedte guder. Folk beder til ham, før de begynder noget vigtigt, som for eksempel en eksamen og rejse, som vi snakkede om. Han har også en helt særlig festival, som hedder Ganesh Chaturthi, hvor man laver store statuer, synger, danser og offrer mad. Festivalen slutter med, at statuen den sænkes ned i vand, hvilket symboliserer, at Ganesha han vender ligesom tilbage til universet, ikke? 5 centrale hinduistiske begreber. Ganesha kan også knyttes til nogle af hinduismens helt centrale begreber. Altså først dharma, som handler om at følge ens pligt og ens livsopgave, ens pligter. Her der hjælper Ganesha ligesom folk på rette vej. Så karma, som jo handler om handlinger og handlingers konsekvenser. Her hjælper Ganesha folk med at overvinde karmiske forhindringer. Og til sidst bhakti, som betyder hengiven tilbedelse. Ganesha er en af de guder, som er mest populære i bhakti, hvor man synger, beder, bringer offringer. Perspektivering, altså i hinduismen, der ser man guderne som forskellige aspekter af den guddommelige virkelighed, Brahman. Derfor kan Ganesha både ses som en personlig gud, men også som et udtryk for den universelle kraft. Jo. Hvis vi sammenligner det med kristendommen, så ser man her Gud som en personlig skaber, mens hinduismen rummer mange forskellige guder, som hver viser et aspekt af det guddommelige. For at opsummere, så er Ganesha en gud, der symboliserer visdom, begyndelsen og evnen til at fjerne forhindringer. Hans symbolik viser os, at hinduismens rige billedsprog og han har stor betydning i både dagligdagen og ved store festivaler. Han er et godt eksempel på, hvordan hinduismen rummer mange guder, men samtidig ser dem som ser guderne som en del af en større guddommelig helhed. Ja, det var det.